Langt de fleste af os kender Thomas Ivers Poulsen fra Vild med Dans og Christina Hembo som den alsidige ure- og smykkedesigner. Der er tidligere partner med Thomas i TV2's danseprogram. Thomas og Christina dannede i 2010 par i det populære danseprogram på TV2 Vild med Dans, hvor det blev til en flot tredjeplads. I aften kan man opleve parret i et foredrag, hvor de hver især fortæller om den verden og fag, som de brænder for. Det er Vib Holm Guld og Sølv i Kolding, der står for arrangementet. Thomas Ivers Poulsens verden er dansens, og Christina Hembo beskæftiger sig med smykkeuniverset, hvor hun har gjort en idé til en stor succes. Thomas Ivers Poulsen, kan du fortælle om dit foredrag her i aften? Jamen, det jeg skal holde i aften, det hedder Jeg får kvinder til alt, og det kan selvfølgelig godt være en voldsom titel, men det handler så både om de forskellige kvinder, jeg har været så heldig at få lov til at danse med i Vild med Dans, men også hverdagsting, som vi alle sammen kan få gavn af. Og titlen på dit foredrag, hvad er hemmeligheden bag det? Ja, det skal man jo næsten være til stede for at høre. Det er selvfølgelig de forskellige arbejde, jeg har gjort med de forskellige kvinder. Men altså sådan noget som at sætte sig et mål og tro på sig selv og bryde vanen og fordomme og sådan nogle ting. Så det er den vej rundt også. Så det er ikke bare sludder for en sladder, men også noget, man kan tænke lidt over og forhåbentlig bruge i sin hverdag. Hvilke forventninger har du til i aften? Jamen, jeg håber, at det bliver en hyggelig aften. Altså, Vib Holm har lavet det her fine arrangement, og det håber jeg selvfølgelig, at alle deltagerne synes er rigtig, rigtig hyggeligt. Det her med, at man kan få lov til at grine og få lidt nyt input med hjem, men også at se en masse lækre smykker og sådan nogle ting. Det synes jeg er en rigtig god kombination. Hvis vi lige skal skrue over på lidt med Vild med Dans, så har du været en trofast deltager i programmet igennem årene. Hvordan har det været? Hver evig eneste år er virkelig fantastisk. Det er også meget forskelligt, fordi det er ligesom ens dansepartner, som er med til at forme ens Vild med Dans sæson. Så selvom jeg har gjort det siden 2005 med et enkelt års pause, så føler jeg egentlig, at det er nyt hver gang. Fordi det er et nyt menneske og ting. Det er sjældent, man kan gøre noget som helst ens i hvert fald. De skal altid have det vide på deres helt egen måde. Og du har haft en række forskellige dansepartnere igennem årene, og i 2010 var det jo Christina, du havde med der. Hvordan var det? Altså, jeg vidste jo ikke rigtig, hvem Christina var. Jeg havde set hende i Godmorgen og Godaften Danmark, men det var faktisk også alt, hvad jeg vidste til hende. Så jeg var selvfølgelig meget begejstret, da vi kom i gang med træningen, og at hun havde et flair for det, så det var rigtig rart. Det er altid rart, for så kan man skubbe lidt ekstra, og man flytter sig selvfølgelig også noget mere. Ikke? Men hun var meget talentfuld. Du ved jo rigtig meget om dans. Kommer vi til at se et par dansetrin i aften? Der kommer ingen dansetrin fra min side, men det kan være, at der er noget indlagt i Christinas foredrag. Hun kan simpelthen ikke huske de der koreografier, så vi må lade det være på videoen. God fornøjelse. Tak for det. Og sådan lød det fra den meget kendte danser fra tv-programmet Vild med Dans, Thomas Ivers Poulsen. Der var lagt op til en hyggelig aften med forventningsfulde gæster, som blev budt på en velkomstdrink, lidt snack og en større udstilling med smykker, som Christina Hembo har designet. På denne aften blev de solgt til en rigtig god pris med rabat, og de flotte smykker og ure blev nøje studeret af kvinderne. Jamen, tusind tak til Vib Holm Guld og Sølv for at arrangere den her aften i aften. Thomas og jeg har glædet os rigtig meget til at komme og holde vores to foredrag. Jeg skal holde mit foredrag, som hedder Fra drøm til virkelighed, som omhandler virksomheden Christina Jewelry and Watches. Christina Hembo, dit foredrag handler jo om din virksomhed i aften, som har givet dig stor succes. Fortæl lidt om det. Ja, mit foredrag det hedder Fra drøm til virkelighed, fordi det er jo lige præcis, hvad det er. En drøm, der er gået i opfyldelse for min mand, Claus Hembo, og jeg, som sammen har startet Christina Jewelry and Watches. Så jeg fortæller egentlig min baggrund, først og fremmest, hvad det er, jeg har lavet inden, også med, hvad det er for en uddannelse, jeg har taget med, hvor jeg slutter af med en mastergrad i design fra The University of the Arts i London. Og så fortæller jeg lidt om, hvordan vi kom på ideen til virksomheden, hvordan vi boede vores studielejlighed i London, Claus og jeg, hvor det var, at det hele det startede. Fra en grundidé til, at vi ville lave svejseure med ægte ædelsten til nogle rigtig gode priser. Og så voksede det ellers derfra. Vi har så sidenhen flyttet til Danmark for 11 år siden og bygget virksomheden videre her i Danmark. Smykker har jo været en stor del af dit liv. Hvordan finder du inspiration til at designe?
Jamen, jeg finder inspiration rigtig mange steder, blandt andet i naturen. Jeg elsker at finde inspiration, men ellers også fra kunst og kultur og fra folk, dem jeg møder rundt omkring i hele verden. Jeg rejser rigtig meget, så det er jo med til at give mig inspiration. Og jeg har altid min skitsebog med mig, så når jeg kommer på nogle idéer, så skitserer jeg dem hurtigt ned, så jeg kan huske dem, når jeg kommer tilbage til min computer. Og i 2010 var du jo en tur på de bonede gulve sammen med Thomas Evers Poulsen. Hvordan var det? Jamen, det var fantastisk at være med i Vild med Dans. Det var en... Det var en drøm. Det var ikke noget, jeg havde regnet med, at jeg skulle, men lige pludselig så blev jeg spurgt, om jeg ville være med i Vild med Dans, og jeg tænkte, det var noget af en udfordring, men jeg sagde ja. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for i dag, at jeg sagde ja til, fordi vi nåede jo en tredje plads, og inderst inden, der troede jeg ikke, vi ville nå så langt, men jeg fandt ud af, at jeg godt kunne danse. Thomas var rigtig dygtig til at lære mig at danse. Han var en hård træner, men det er jo også det, der skal til. Hvis man vil opnå sine mål, så er det jo vigtigt, at man kæmper for det også. Så det var rigtig, rigtig sjovt at være med. Rigtig god fornøjelse i aften. Tusind tak. Foredrag med Christine Hembo er i fuld gang derinde i salen, hvor en masse gæster har taget plads. Hun har en masse ting at fortælle om hendes liv og om, hvordan hun har fået succes med hendes virksomhed. Når foredraget er slut om en lille times tid, så er der en pause, hvor gæsterne kan gå op og kigge lidt på de mange ting og sager, som Vipholm Guld og Sølv har med derinde. Det er produkter, som Christina har designet og produceret, og de produkter kan altså købes her i aften til en fordelagtig pris. Når den lille pause er slut, så er det Thomas Evers Poulsen, der går på scenen med hans foredrag, der også er rigtig spændende at høre om, og det er jo fra hans verden, der jo har været fuld med dans. Vi skal til at lukke ned heroppe fra Comwell Kolding Teater. Michael Jacobsen siger tak for nu.